Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Bellamoda. Her vil fat i en rigtig fed bikerstøvle, lavet i lækker blødt nubuk. Den har den her farve, man kalder lidt gråbrun. Den er enten lidt til en grå side, lidt til en brun side, alt afhængig af, hvad man sætter til i tøj. Så det er egentlig ret smart. Strikkant her foran, så den også rummer godt her i benet. Og indvendigt er der et dejligt blødt for. Den er lige til at trække på, så den er ret nem at have med at gøre. Den er lidt til den store side. Sålen her nedunder er i gummi hele vejen hen, også hele hælen her. Det vil sige, den giver efter, når man går, og den er fleksibel og blød at have på. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.